Jeg er vildt god til at få p-bøder. Så jeg spillede for 0 mennesker i en halv time. Altid spil for pigerne. Så sidder der sikkert nogen og siger, jamen en pult ikke bare en pult. Nej, det er den ikke. Jeg har lige lavet en firma julefrokost playliste på Spotify. Det her det er skidt. De kommer ikke herind. Jeg kan fortælle, at Danske Bank rigtig godt kan lide techno. Skal lige tjekke, om jeg har fået en p-bøde. Den ene side, der stod der kun. I dag skal jeg over spille en julefrokost i København. Det er for Danske Bank, og jeg er blevet booket igennem E-Baren. Og det er min første officielle julefrokost i år, tror jeg. Det er altid sjovt at spille sådan nogen, så ja, der er egentlig ikke så meget at sige. Vi skal bare afsted. Jeg er lige ankommet til København, og jeg har fundet en parkeringsplads, og jeg tror, jeg godt må holde her. Jeg har lige været ude og kigge på et skilt, fordi at, jeg er vildt god til at få p-bøder. Men jeg har registreret mig med app, og der er kun 300 meter hen til venue, så nu skal jeg bare lige hen og finde det. Det bliver også en udfordring i sig selv. Jeg er kommet ind, og jeg har aldrig prøvet, at jeg skulle spille et job, og så skulle igennem sådan nogle sikkerhedsporte for at komme ind. Men det giver god mening, at jeg skulle det her, når det er en bank. Lidt wild at holde en firmafest i en bank, men det giver god mening, når man arbejder her. Men jeg er lige kommet ind, og jeg kan lige vise jer setupet. Et meget simpelt setup. Det er bare pult højtaler, og så er der lys derovre. Og så kan jeg se, at jeg skal spille på en XDJ RR. Og den har jeg ikke prøvet at spille på før. Det er altid lidt nøjere, når man skal spille på en, man ikke er vant til at spille på, fordi at der er sådan små anderledes ting på dem alle sammen. Så det er lidt spændende, men jeg tænker, det går. Den ligner ret meget det, jeg plejer. Jobbet er kun 4 timer i dag, så det er ikke så slemt. Og jeg fik lige at vide af dem, at sat barn og sat mig i 2 forskellige lokaler, hvilket jeg synes er lidt ærgerligt, fordi at så bliver festen hurtigt meget splittet. Men jeg forstår det også godt, for så er det måske nemmere at snakke sammen. Det er sådan lidt det svære ved firmafester og privatfester, der at folk kender hinanden, og de vil typisk gerne snakke og hygge. Og det kan gøre, at der kommer lidt mindre dans, hvilket er ærgerligt. Så når man skiller festen ad på den måde, så kan der også hurtigt komme sådan chatter af folk alle mulige steder og grupperinger. Så det er helt sikkert en større udfordring, fordi så skal de flytte sig mere for at komme på dansegulvet, end hvis barnet stod lige derovre i hjørnet, så var de ligesom allerede på dansegulvet, bare de var herinde. Det tænker jeg, det skal nok gå alligevel. Jeg kan ikke huske, hvor mange de blev, det kan jeg lige tjekke. Jeg kan se, at de bliver cirka 70-80 mennesker, og kønsfordeling er cirka 50-50, hvilket er meget nice. Det er altid sværere, hvis der er et overtal af mænd. Kvinder er mere tilbøjelige til at danse, og mænd skal nok komme på dansegulvet, hvis der er kvinder. Så altid spil for pigerne. Det er egentlig dejligt, at det er 50-50. Og aldersgruppen er cirka 30-40, hvilket også gør det nemmere, fordi det er meget svært, hvis det er en meget bred aldersgruppe, fordi at så er det svært at ramme alle. Og der er altid nogen, der vil føle, at de ikke kender sang, eller måske ikke lide deres yndlingssang, fordi at nogle af dem måske ikke er født på det tidspunkt, og andre lytter måske slet til så moderne musik. Kæmpe reklame for mig selv. Jeg har lige lavet en firma julefrokost playliste på Spotify, med en blanding af musik fra helt til 70'erne, tror jeg, og noget af det, der er udgivet i år. Det er noget af det, jeg måske vil spille til en firmafest, hvor aldersgruppen er fra 16 til 70. Så gå ind og tjek det ud, hvis I skal holde en firma julefrokost, og I mangler noget musik. Jeg har spillet i 36 minutter, og der har indtil videre været 3 mennesker. Kig ind ad døren, og så gå igen. Så jeg har spillet for 0 mennesker i en halv time. Ja. Men der var lige en mand, og han synes, det var virkelig synd for mig. Han sagde, at de er her om 10 minutter. Men det kunne godt tyde på, at de har været forsinket til julefrokosterne, og alle ikke er kommet endnu. Plus, som jeg tidligere har sagt, så er danskere kedelige, og baren er inde ved siden af. Så jeg tænker, at alle hellere vil ind, drikke nogle øl, gå i baren, og lige snakke med de afdelinger, de ikke har set eller været sammen med tidligere, så jeg forstår det godt. Ja, jeg står bare her og hygger alene. Det er også uheldigt, fordi der er en soundbox inde ved baren, så de har musik, og de har drinks i et andet rum. Her er de kun musik, og altså, jeg ved ikke med jer, men jeg er ikke selv den første, der går på floor. Jeg går ikke engang på floor, så jeg forstår godt, at der ikke er nogen, der kommer ind og starter det. Ham, der står for at arrangere det, han har lige været herinde og spurgt, hvor svært det var at flytte mig, fordi at, det her det er skidt.
Så nu pakker vi sammen herinde, og så flytter vi det hele ind i et andet lokal, hvor de er. De skal lige fjerne nogle borde, de har siddet og spist ved først, og så skal jeg spille derinde. Og det tror jeg også er en meget bedre plan, fordi at herinde, de kommer ikke herind, altså, og det er lige meget, altså, hvilken musik jeg spiller, så kommer de ikke. Så nu bliver jeg rykket ind i et andet lokal, og det tror jeg bliver meget bedre. Jeg er lige blevet færdig, er på vej ned til min bil igen. Jeg endte jo som sagt med at blive rykket ind i et andet lokale, hvilket helt klart var den bedste beslutning. Fordi at allerede under første sang, så fik jeg 15 mennesker på dansegulvet. Og der havde jeg så brugt 40 minutter ind i et andet lokale på ikke at få nogen som helst ind overhovedet. Og dengang jeg lærte at spille, der fik jeg at vide, at det var rigtig vigtigt, at man havde is i maven som DJ. Og det begreb, jeg forstod ikke helt, hvorfor. Eller sådan, jeg forstod det ikke. Og det forstod jeg nu. Fordi jeg gjorde ikke noget forkert, da jeg spillede i de 40 minutter. Men jeg kunne lige så godt være gået i panik. Og så tænkte nej, det er min skyld, og jeg spiller dårlig musik, og de kan ikke lide det. Men det er ikke mit job at få dem derind. Det er mit job at få dem til at blive. Og det er en virkelig vigtig pointe, fordi at jeg kunne have spillet alle deres yndlingsnumre. Men hvis ikke de hørte det, fordi de havde deres egen højtaler, så de kunne ikke høre mig. Og jeg tror da ikke, alle var klar over, at jeg var derinde. Så er det bare umuligt for mig at vinde. Så det var godt, at jeg blev flyttet, og festen blev rigtig god. Jeg kan fortælle, at Danske Bank i København rigtig godt kan lide techno. I hvert fald nogle af dem. I forhold til pulten, så nåede jeg faktisk at blive okay venner med den. Nu sidder der sikkert nogen og siger, at en pult ikke bare en pult. Nej, det er den ikke. Der findes for det første forskellige mærker. De gør det samme. Jeg plejer at sammenligne det med en Samsung og en iPhone. Begge dele er en telefon, men styresystemet er ikke helt ens. Og det er meget det samme. I dag der var det heldigvis stadigvæk en Pioneer, som er det, jeg plejer at spille på, så det hjalp. Men det svarer lidt til, at ens iPhone hen over natten opdaterer, og man så sidder og ikke kan finde noget som helst. Altså fordi, at alting var anderledes til at ligge andre steder. Men i stedet for at sidde og være sur over det på sin sofa, så stod jeg og skulle optræde foran 100 mennesker, mens jeg skulle lære styresystemet at kende. Så det er derfor, det er ret vigtigt, at DJ's spiller på udstyr, de kender, fordi at ellers så skal de til at stå og lære det at kende, samtidig med, at de skal stå og lære crowdet at kende. Jeg plejer at sige, at spille for nyt crowd, det er lidt ligesom en første date. Man skal lige sådan lære hinanden at kende, altså finde ud af ens humor, og hvor man er henne, og skal lige tjekke, om jeg har fået en p-bøde. Det har jeg ikke. Sejr. Men ja, det svarer sådan lidt til en første date, at man skal lige lære hinanden at kende, og finde ud af, hvor man er henne, og hvad der er ens humor. Og det er det samme, når jeg spiller. Jeg skal lige finde ud af, okay, hvad er det for nogle mennesker, hvad for nogle genrer kan de godt lide, hvor hurtigt kan de godt lide at mixer, sådan nogle ting. Og nu har jeg prøvet at spille i en bank. Det har jeg ikke prøvet før. Det er ret grineren, så det kan jeg tjekke af nu. Var der mere? Jo, der var en ting mere. Jeg filmede det desværre ikke lige på kameraet, men på min telefon. De ville jo vildt gerne høre techno. Og det fik de også. Og så var der nogen, der kom op og ønskede VLT'et. Og den vil jeg normalt aldrig spille i København, fordi at den kender København ikke. Jeg vil altid spille den i Jylland og 50-50 på Fyn. Men der var nogen, der kom op og ønskede den, og sagde, vi jyder vil gerne høre den. Og så var jeg sådan, yes, modtaget. Og så satte jeg den på efter techno, for at bryde lidt op, og for at der ikke var techno hele tiden, fordi det er ikke så en organisk fest, hvis det er det, og der kun er nogen, der gerne vil høre det. Så jeg satte VLT'et på, og jeg svæver. Den ene side, der stod der. Så nu skal jeg egentlig bare hjem. Jeg skal spille et job i morgen, allerede fra 14.30, eller skal være der 14.30 til generalprøver. Og jeg er nok hjemme cirka klokken 4, så 10 timer efter parkerbilen, der skal jeg være ude på næste job igen. Så ja, så jeg skal hjem og sove nu.